Hej, vi hedder Reader, og hvis vi selv skulle sige det, så er vi Danmarks bedste e-boghandel. Har du endnu ikke hørt om os, så er vi måske lige præcis det, du går og leder efter, hvis du kan lide at læse, og er helt vild med de nye muligheder, internettet samt smartphones og tablets giver dig. Hos Reader, der har vi nemlig alt det og mere til, for ligesom dig, så elsker vi både bøger og teknologi. For eksempel har vi Danmarks bedste udvalg af e-bøger fra de største danske og internationale navne, og som tiden går, kan vi kun love, at udvalget bliver bedre og større. Det har vi gjort ved at indgå en række partnerskaber med danske og internationale forlag, kun med det for øje at give dig den bedste oplevelse. Ikke nok med det, skal det være nemt, når du køber en e-bog hos Reader. Du skal have adgang til dine e-bøger lige meget hvor du er og hvordan du vil have dem. Derfor har vi udviklet en række applikationer, der gør, at du nemt kan finde og købe e-bøger, så du kan have din bibliotek i lommen. For at gøre det endnu nemmere, bliver dine e-bøger, bogmærker og lignende altid synkroniseret mellem vores applikationer og dit bibliotek, som om de var forbundet. På den måde, så gør vi vores til at gøre det nemmere at læse. Når du er hjemme, så kan du åbne din tablet og begynde at læse. Skal du videre ud i dagligdagen, kan du bare åbne e-bogen på din smartphone og læse videre præcis hvor du kom til. Det kan jo være i bussen til og fra arbejde, eller når du lige har 5 minutter hos tandlægen eller lignende. Desuden så skal du ikke tænke på plads, når du skal ud og rejse. 10 bøger både fylder og vejer meget, i modsætning til e-bøger. De fylder det samme, om det er 1 eller 100. Og så er der jo ikke andet tilbage end at sige god læsning.